Her har vi en and, der flyver. Den her and flyver hen til en anden and. Den her and flyver. Den her and flyver foran 2 andre ender. Det her er også en and, der flyver. Det her det er en and, der falder med stil. Den her and kan også flyve. De her 3 ender flyver skam også. Det her er en flok af ender, der flyver. Den her and er ved at flyve. Det her er også en and, der flyver. Flyver. Den her and flyver også. Den kan også flyve. Mange af dem. Her er der en tegning af, hvordan en and flyver. Her er en tegning af, hvordan en and ikke flyver. Det her er en and, der flyver med lysets hastighed. Det her det er en and, der er træt af at flyve. Det her er endnu en tegning af, hvordan ender flyver. Den her and flyver også. Det her er en stor and, der flyver. Det her er ikke en and. De her ender flyver også. Den her flyver ikke. Det her er en stor and, der flyver. De her ender flyver langt. Den her and flyver højt. Det her er en sur and, der flyver. Det her er en and, der ryger. Det her er også en and, der kan flyve. Det her er 2 ender, der er ved at lande. Det her er en død and. Det her er også en and. Den flyver. Det her er en and, der også kan flyve. De her ender flyver i flok. Det her er 2 ender, der flyver ved siden af hinanden. Det her er nogle ender, der øver sig i at flyve. Den her and hopper i vandet. Det her er en fancy and, der flyver. Den her and flyver over sne. Det her er nogle ender, der flyver. Ingen skyer. Det her er Jesus-anden. Den går på vand. Det her er en tegning af, hvordan ender kan flyve. Kig i cirklerne. Det her er en majtasker. Det her er Minecraft-anden, der flyver. Det her er en flyvende flyvemaskine-and. Det her er en and, der letter. Det her er nogle ender, der flyver. Det her er nogle ender, der også flyver. Copyright. Det her er en and, der hopper på en trampolin. Det her er filmen om ender, der flyver. Det her er en and, der flyver. Det her er nogle ender, der flyver ligesom duer. Ad. Det her er en and, der lander efter at have fløjet. Det her er en and, der sover, fordi den har fløjet. Det her er 2 ender i Brabrand Sø. Det her er en and, der flyver. Den er grå. Det her er en gangster-and, der rapper om, hvordan man flyver. Det her er en and med penge, fordi den kan flyve. Det her er en flyvende and, Flying Dog Flower. Det her det er en and, der råber, mens den flyver. Det her er en meme om flyvende ender. Haha. Det her er en and, der flyver på hovedet. Det her er ender i fængsel, fordi de ikke kunne flyve. Det her er en statue af ender, der flyver. Det her er mange ender, der flyver væk på samme tid. Det her er nogle mærkelige ender, der flyver. Det her er 2 ender, der kysser. Det her er et maleri af, hvordan ender flyver. Det her er anden, der fløj.